Ja, siden jeg blev født, der har jeg haft en sygdom, som hedder porphyria. Det er en sygdom, der skyldes genetisk mutation, og det gør, at jeg kan ligesom ikke tåle sollys. Det har været svært for mig hele mit liv. Og, altså, det har været hårdt at se de andre børn bare være udenfor og lege, og ikke kunne være med. Og ja, det har sgu været svært. Men det er mentalt ustabil. Ja, det tror jeg ikke rigtig på, men det siger de jo. Ja, det er svært, og så har min mor jo prøvet at hjælpe mig igennem det på sine egne metoder. Jamen det har været meget hårdt for min mor. Hun har jo prøvet, hvad hun kan, men det har simpelthen været meget for hende, og altså, til sidst har jeg bare blevet overlevet for mig selv. Hun er simpelthen blevet op nærmest, og det har været svært. Både for mig og for hende. Og, så vores forhold, det er lidt anspændt nu. Altså, det er et stykke tid, som vi har snakket sammen, og ja, det er jeg sgu lidt ked af på en eller anden måde. Men ja, sådan er det jo. Altså, det kunne godt være, at han ikke kunne være udenfor, men så prøvede jeg alligevel at få ham til at være sammen med andre børn. Jeg har prøvet alt. Jeg har prøvet psykologhjælp, jeg har prøvet lærer, men jeg har bare givet op nu. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal stille op. Jeg skal lige... Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre mere. Jeg som barn løb udenfor, og så var jeg ved at besvime. Jeg fik hovedpine, og da jeg kom ind igen, havde jeg brændsår over i kroppen. Så nu har de givet mig en masse piller, men altså, jeg synes ikke rigtig, det hjælper. Så nu holder jeg jo bare indenfor i stedet for. Jeg føler mig mere tryg på den måde, og det er sådan, det er bedst. Men jeg tager stadig pillerne for en sikkerheds skyld. Altså mange af de andre børn, de har haft lidt svært ved at acceptere det. Og det er selvfølgelig også, når de ikke har det. Så jeg har ikke rigtig haft nogen venner i mit liv. Jeg har haft en der hedder Bo, men han har altså også den samme sygdom som mig. Vi har sådan en kemi, vi forstår hinanden på den måde. Og ja, så det er ham, jeg er sammen med. Ja, så var jeg ude her for et par år siden, og om natten selvfølgelig. Og så gravede jeg ude i jorden, og så fandt jeg nogle regnorme. Og så fandt jeg sådan en lille fyr, som hedder Bo. Og ja, altså, man kunne nærmest se på ham, at hun gerne ville op og ud fra det hul der. Så jeg besluttede mig for at tage sig af ham. Og altså, nu har jeg været venner med hende i mange år nu, og det er super fedt. Altså, han er ligesom mig. Hun kan heller ikke tåle lys, eller altså sollys, det gør også simpelthen, hun dør. Og på den måde har vi mange ting til fælles. Og det er super hyggeligt at være sammen med Bo her. Skal jeg vise ham Bo? Ja. Ja. Okay. Ja. Det her, det er så Bo. Og det var ham, jeg mødte. Og det her, det er Broline. For som vi alle ved, så er regnormen jo tvilkønnet. Simpelthen 2 i 1. Det er faktisk et meget fascinerende dyr, synes jeg. De kan have op til 5 hjerter. Hvilket jo er fantastisk på sådan en her. Nu skal hun sove. Det er noget, han gør tit. Det kan hun godt lide. Ja, jeg lægger ham lige over. Så. Godnat. Goddag, Bo. Se, jeg har en gave til dig. Det er en yndlingsblomst. Jeg ved, det er den, du bedst kan lide. Det sagde du til mig. Hvad siger du, Bo? Ja, det var så let. Ja, selvfølgelig. Ja, det bliver rigtig hyggeligt. Bo, du er bare den bedste. Du er ligesom mig. Vi skal bare altid holde sammen. Ja, altså normalt er han jo ikke så genert. Men det er fordi, der er kamera på. Normalt kan vi sagtens til at snakke sammen. Vi har lange samtaler. Det er super hyggeligt med mig og Bo. Og Broline. Ja, det tager fejl, Bo. Altså,
Der er 260 gram mel i pandekager. Det er ikke 100 gram, som du siger. Nej, det vil jeg godt, men... Jo. Jamen... Ja, nej, men Bo, jeg synes, du glemmer udgangspunkt for min tese, altså. Ja. Ej. Det er også 2 æg, du tager fejl der. Men altså, jeg er god til at pandekager, Bo. Du har ikke en chance med at gælde sådan noget der, altså. Ja, selvfølgelig, men alligevel. Søren, altså. Fandt du fandme igen? Du skal op med at Bo. Det er skidt det her. Det er sådan 5. gang i dag. Tiden var inde til at begynde på noget nyt. Nu var hun Rose Loomis i Niagara. Den mest omtalte film under indspilningen hos filmstudiet. Og nu var hun Norma, Cass Chaplins og Eddie G's elskerinde. Hvad var nu ikke muligt? Og Gladys på Privathospital. Bare at vide, at jeg har gjort det rigtige. Jeg elsker hende, hvis ikke. Jo, jeg elsker hende. For helvede. Hvad mener du sådan her, hva'? Det kan du simpelthen gøre. Det kan du ikke gøre uden med der Bo. For satan da. Hvad mener du med, at jeg kan råbe nok, hva'? Jeg er lige så år, som du er, hva'? Jeg har undersøgt over med i mange år. Jeg kan slet ikke klare det her, Bo. Jeg ser jo for drenget op. Jeg ser for latterligt det her. Altså. Jeg er lige så år, som du er, hva'? Jeg er lige så år, som du er. For satan, Bo. Jeg troede, vi skulle sammen for altid, Bo. Jeg troede, vi skulle være sammen for altid. Simpelthen for meget det her. Bo har forladt mig. Jeg ved jo ikke helt, hvad jeg skal gøre nu. Hun sagde, at han ikke synes, at jeg var rum nok. Og ja, så var han bare gået. Solen er ved at stå op. Du skal nok snart ind nu. Ja. Ikke? Kom. Hvad laver du? Kan du ikke lige hjælpe mig her? Hvorfor? Bare hjælp mig, ikke? Okay, og løb. Hvad skal jeg gøre? Bare sæt mig spille rundt om her. Armene. Hvad vil du? Nej! Hvad laver du? Jeg kommer nu, Bo.